Ja, i disse tider er det blevet vældig populært med fællessang. Der er jo morgensang hver morgen med Philip Faber og jamen, der er så meget andet. Her kommer vores bud på lidt fællessang. Nogle sange, som I kan synge med på derhjemme. Vi starter med GOG, vi giver dig vores allerbedste år, som er skrevet i New York 1. maj 2017. GOG, vi giver dig vores allerbedste år. Det er der mennesker, der siger, de ikke helt forstår. Men når man har den klub i blodet, kan man ikke sige nej. Går det op eller ned, går vi samme vej. Og vi vil aldrig, nej aldrig fortryde. Det første G er Gud Bjerg, og ord gav ord, så har vi også Gudme. Af G'er er der to, ja sådan gik det til en gang, da klubben nemlig til. Vi kom på Danmarks korte med vores håndboldspil. GOG, vi giver dig vores allerbedste år. Det er der mennesker, der siger, de ikke helt forstår. Men når man har den klub i blodet, kan man ikke sige nej. Op eller ned, går vi samme vej. Men vi vil aldrig, nej aldrig fortryde. Vi kommer lige fra vuggen og har det bare sjovt. Og fællesskabet er så vigtigt, at svigte det er flot. I flere generationer har vi kæmpet vidt og hårdt. For her er håndboldspillet mere end en sport. GOG, vi giver dig vores allerbedste år. Det er der mennesker, der siger, de ikke helt forstår. Men når man har en klub i blodet, kan man ikke sige nej. Går det opad eller nedad, går vi samme vej. Og vi vil aldrig, nej aldrig fortryde. I guld og rødt vi spiller, men hør nu bare her. Vi har så mange skøre vaner, det sommetider sker, at nogen smider tøj, og ravelsen er stor. Og rigtig mange her har fået skæld ud af deres mor. GOG, vi giver dig vores allerbedste år. Det er mennesker, der siger, de ikke helt forstår. Men når man har den klub i blodet, kan man ikke sige nej. Går det op eller ned, går vi samme vej. Og vi vil aldrig, nej aldrig fortryde. Vi er til fest og farver, og har en særlig hånd. Og her er krop og sjæl forenet, der de går hånd i hånd. Og vi har plads til alle, både elite og motion. Og vejen den er banet for næste generation. GOG, vi giver dig vores allerbedste år. Det er mennesker, der siger, de ikke helt forstår. Aldrig, nej aldrig fortryde.